navn Nikita Klæstrup, der skal være vært på Paradise All In. Og hvordan bliver det at skulle have den chance? Det bliver så spændende. Det er min første gang, at jeg får lov til at være vært, men jeg glæder mig rigtig meget til det. Jeg tror også, det bliver rigtig godt i år. Vi får lov til at vise jer en masse klip, som I ellers ikke ser i TV. Havde du forestillet dig, at du skulle gå sådan en karriereretning? Det er jo lidt noget andet end sådan politikerstilen. Jamen, jeg har jo aldrig rigtig ønsket mig at være politiker, så jeg vil sige, det her har jeg lidt mere lyst til. Okay. Men hvad så med dine politiske ting? Er det lagt på hylden, eller hvordan med det? Nej, overhovedet ikke. Jeg er jo stadig meget optaget af forskellige samfundsspørgsmål og den slags, og blander mig jo stadig meget i for eksempel feminisme-debatten. Så det kommer jo nok til at blive ved med, men det er ikke, fordi jeg har noget ønske om at stille op. Det har jeg aldrig haft. Men du har længe drømt om at være vært, eller hvordan? Jeg har i hvert fald rigtig gerne, ville prøve at være tv-vært og se, hvordan det var, fordi jeg synes, det virker enormt spændende og lidt krævende, så jeg glæder mig meget til det. Har du så, altså nu er det jo all in her til at starte med, men altså har du planer om at vippe Rikke af pinden i fremtiden? Rikke er den bedste vært, man kunne forestille sig. Jeg er sikker på, at hun får lov til at blive vært lige indtil det sekund, hun ikke vil længere. Jeg tror ikke, der er nogen, der kan vippe hende af pinden. Så det er ikke, fordi du satser på at gå i hendes fodspor? Hvis Rikke på et tidspunkt vælger, at hun ikke vil være vært længere, så kunne det godt være, at jeg havde lyst til det. Det må vi se til den tid. Men der er ikke nogen konkurrence. Hun er så god. Jeg er sikker på, at hun får lov til at være der, til hun selv siger stop. Og hvad så i forhold til, altså jeg ved, du har læst jo retorik på universitetet. Hvordan med det? Jamen det er jeg faktisk stadig i gang med, men jeg kommer til at tage en bachelor i medie- og tv-tilrettelæggelse. Det er i hvert fald min plan, for jeg vil meget gerne arbejde inden for tv. Ikke nødvendigvis foran kameraet hele mit liv, men så også være lov til at være bagved og være med til at bestemme, hvad der skal ske som tilrettelægger. Hvor langt er du med retorikdelen? Jamen jeg er på mit andet et halvt år. Jeg er i gang med 6. semester. Okay, så du bliver snart bachelor? Nej, jeg har tænkt mig at tage medie- og tv-tilrettelæggelse bacheloren. Så jeg kommer til at have mine år på retorik, som jeg kan skrive på CV'et, og det kan godt være, at jeg vender tilbage til det. Men nu prøver jeg lige med medie- og tv-tilrettelæggelse. Og hvornår går du så i gang med det? Det gør jeg efter sommerferien, forhåbentlig. Man skal først søge ind til marts, og så håber jeg på at komme ind. Så lige nu der holder du pause på studiet, og så koncentrerer dig om værtsrollen? Ja. Og hvad så? Nu så jeg lige på din blog. Du har været tilknyttet Blogly tidligere. Men det ser ud som, du ikke er tilknyttet længere. Nej, jeg rykket tilbage til Bloggers Delight. Elsker stadig Mads, jeg ønsker hende alt godt. Men det var bare et bedre fit for mig med hensyn til, hvilke andre bloggere, der var på Bloggers Delight. Mads, det var meget, selvfølgelig ikke ældre bloggere, men voksne bloggere, kan man sige. Og så rigtig mange fitnessbloggere. Så man kan sige, at der var ikke lige så meget til fælles med mig og de bloggere, så de kunne ikke give mig lige så meget trafik. Det handler det også meget om, når man er i blognetværk. Så jeg kom tilbage til Bloggers Delight, hvor jeg er i en klynge sammen med Louise og Katja, så det var helt perfekt. Det lyder da dejligt. Hvad så med fyrene? ja, det vælger vi ikke snakke om. Det går knap så godt. Du er single lige nu? Ja. Du har ikke udset af nogen paradisør, du skal lige tapse i programmet? Nej, ikke endnu. Nu må vi se, når jeg skal tage interview, så kan det godt være, men ikke helt umiddelbart. Det er bare i orden. Kan du have en god aften?